Ligesom man kan vise og skjule sider i menuen, kan man også vise og skjule sektioner. Det her vil jeg bruge den her, der hedder SEO-tekst, til at vise. Ude på min side er det altså det her sektion. Så hvis jeg går ind og gerne vil have skjult den her, så kan jeg gå ind på min forside, altså for at finde sektionen. Og så ligger der det her ikon, der hedder vis og skjul elementer. Den klikker jeg på, så unchecker jeg alle dem her. Det her det er nogle forskellige indstillinger, man kan bruge for at lave ting mere brugervenligt på mobil og tablet osv. Men det kommer der et afsnit om. Så jeg siger gem. Og gemmer hernede også. Og så bliver det altså ikke vist mere. Det her det er en funktion, man kan bruge, hvis man ved, at det er noget indhold, som man måske gerne vil have tilbage igen på sin side. Men lige nu vil jeg gerne have, der ingen SEO-titel er her. Men når jeg så engang gerne vil have den tilbage, er det altså dejligt nemt at gå ind og finde den SEO-tekst. Klik den på igen. Og sige gem. Gem. Og så er indholdet tilbage på min side, og jeg behøver ikke at bygge det op igen fra bunden.